Så er jeg min sommer. Så, så er min æbledytte. Har nu tænkt den. Så er jeg min sommer. Har nu tænkt den. Kom, tam kop med. Hey, hold on, so yan so min ei pu yan. Hey, ai so la kan nom lai kan rong kan tawa. Mi le so kan. Ka wala mi Ini lah ikat sotren.